Vi ser her en svensk træpille af god kvalitet. Det er blandt andet også efter prisen at dømme, men også efter de specifikationer, der er på pillen. Jeg synes dog, der er lidt meget savsmuld i de piller her. Lad os prøve at se, hvad der er i. For nu ikke, at al den overflødige savsmuld skal havne i pillefyret, har vi boret nogle huller her i røret under sneglen og sat en spand under. Vi vil nu lade den køre i 6 minutter. Her er resultatet af sorteringen. Der har vi savsmuldet, og her har vi det, vi egentlig betaler for. Det er pillerne. Hvis vi ser lidt på pillekvaliteten her, kan vi godt se, at der er meget af det her, vi ikke kan kalde piller. Det er jo stor savsmuld.